jo altid rart, at det bliver bemærket, at det man går og gør, det virker. Jeg tror måske, at når jeg bliver kåret som årets leder, så er det fordi, at vi heldigvis har succes med meget af det, vi går og gør på Grundfos. Og jeg tror måske, at noget af det, vi især gør godt på Grundfos, det er, at vi altid har en ambition om at gøre tingene bedre. At vi har stadig et fokus på, at alting kan gøres bedre, inklusive også det at udøve den disciplin, som hedder ledelse. God ledelse for mig handler om, at man ser sin lederrolle både som rollen at sikre resultater her og nu, men samtidig også hele tiden at arbejde på at bygge den organisation og den virksomhed, som skal få succes i fremtiden. Det at betragte ledelse som disciplin betyder, at det er noget, man kan arbejde med. Det er noget, man kan forbedre på. Det er noget, man kan sætte retning på i sig selv. Vi har udrullet hos os noget, vi kalder vores leadership principles. Kan man sige, sæt regler, et sæt principper for, hvad vi tror er god ledelse, og hvad vi tror giver resultater for ledere. En af ledelsesopgaverne er jo at sikre, at virksomheden, organisationen også kan løse fremtidens opgaver. Det er derfor, vi har lavet et ret ambitiøst talentprogram, hvor vi på global plan dels har sat et apparat i gang til at spotte, hvor er talentet, og dels har et program til for at udvikle på det talent, og især gøre de her talenter bevidste om egne styrker og egne svagheder. Så det at spotte talenter, eller måske endnu vigtigere, det at videreudvikle på talent, det tror jeg er en enormt vigtig opgave i forhold til at sikre den her konkurrencekraft i organisationen, også på det lange sigt. Jeg tror, en helt afgørende forudsætning for at være leder er, at man har en høj troværdighed i alt det, man gør. Jeg plejer at sige, at den måde, man måler på, om man er en god leder, det er i virkeligheden at se på, om der er mennesker, der vælger at følge en. Der er mennesker, der vælger at sige, det Carsten siger der, det Carsten mener, vi skal gøre, det giver mening, det gør vi. Jeg tror, noget af det, som jeg altid har spillet ud i lederrollen, det er dels en rimelig god evne til at se igennem kompleksitet. Noget, der er vigtigt, når man skal sætte retningen for en virksomhed. Og samtidig, at jeg ikke er bange for at stå ved, hvem jeg er, og bruge mig selv i ledersituationen. Noget, som jeg også mener er meget vigtigt som leder. Jeg tror, mit eget talent for ledelse altid har været der. Min mor siger til mig, at hun så det allerede, da jeg var 3 år gammel, hvor jeg allerede var begyndt at dirigere rundt med alt og alle. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det er i hvert fald rigtigt, at som 14 år var jeg håndboldtræner, og sidenhen blev jeg studievejleder og sad i studieråd, og jeg ved snart ikke hvad. Så jeg tror, at den der interesse for at være, hvor tingene sker, og være med til at få indflydelse på tingene, altid har været der.